Ja, jeg blev bedt om at fortælle en lille smule om, hvad jeg oplevede i dag. Og det var en stærk oplevelse, ligesom sidst, hvor vi var ude af rensen. Vera indledte med at sige, at vi skal tage os af de sjæle, der skal sendes op, uanset nationalitet. Du havde en meget stor oplevelse i dag. Ja, det er det. Det var en rigtig stor oplevelse. Du snakkede med nogle af de soldater, der kom. Lige præcis. Jeg fornemmede jo i dag, at det var primært preussiske faldne tyskere, eller preussiske soldater, der var i vælten. Og der havde jeg en meget speciel oplevelse. De fortalte mig, hvordan de var kommet over Alsund i nogle små fladbundede træbåde, hvor vi i dag ville have brugt gummibåde, men det havde de jo ikke dengang. Og sådan noget som åre, det havde de ikke, så de brugte jo deres hænder og deres geværkolber til at padle over med. Og dem, der faldt her i omegnen, det var nogle af dem, der blev sendt op i dag. Det var nogle af de første, der kom over. De der små træbåde, de rummede mellem 6 og 8 mænd, så det var jo ikke nogen store ting. Men det fortalte de mig, inden de rejste videre. Aha, og det var jeg rigtig glad for. Jeg fornemmede, at der stod en hel række bag mig. Nu er jeg ikke særlig følsom selv, så derfor undrer det mig lidt over, at jeg kunne det. Ja, jamen det er ikke unormalt. Nej, åbenbart ikke. Det er meget normalt. Nu er jeg nybegynder jo, men... Nå, ja, men jeg tror ikke, det har noget at gøre med nybegynder. Det har nok noget at gøre med, om man tillader, at de kommer ind. Ja. Om man er åben for de budskaber, der kommer. Og det kan jo være fra sjæle, der er på vej væk, og det kan også være budskaber fra universet. Men i dag var det faldende preussiske soldater, der havde lidt på hjertet. Jeg siger mange tak for interviewet. Velbekomme.